Hej og glædelig 1. maj. Tillykke med fødselsdagen til børnehaven og glædelig international kampdag. Ja, for arbejderne, ikke? Dejlig rød dag i dag. Desværre kan vi ikke samles ude på i parker eller Rådhuspladsen eller noget som helst, men ja, vi skal nok nyde dagen alligevel. Det ser lidt overskyet ud udenfor, men må ikke vi får lidt solstråler på et eller andet tidspunkt. Ja, det tror jeg. Jeg har fundet mig noget te her til morgen. Ja, hvad der skete? I går der ringede jeg sammen med sagsbehandler, som fortalte mig, at nu får vi rykket vores samvær tilbage i samværslokalet. Ja, og det er simpelthen så krænkende, ikke? Tænk engang, at mine børn kom med så positive tilbagemeldinger på og har været op i mors lejlighed og set deres værelse. Tænk, at mine børn ikke kan få lov at have det med deres mor. Ja. Og ja, det kan man jo sådan lidt undre sig over, ikke? Har vi også de her enkeltvis, altså en til en samvær her på mandag. Og jeg har bedt om at få dem delt op, som jeg gennemgik sidst. Og det kan jeg ikke få her til på mandag. Selvfølgelig ikke. Nej. Ja, det var sådan set forventeligt nok, at jeg ville få de her afgørelser på et eller andet tidspunkt. Som jo ikke har nogen begrundelse med sig, selvom jeg bad sagsbehandler komme med en begrundelse for, hvorfor det ene og hvorfor det andet. Og det kommer der ikke noget af. Man tager heller ikke stilling til mine anmodninger om at få flyttet samvær hjem i vores hjem. Ja, så det er bare chikanøst og ødelæggende for vores samvær mest muligt. Samværskonsulenten kan heller ikke forstå, hvorfor vi ikke bare kan få samvær hjem i vores hjem. Men det er jo en måde at gøre vores samvær mindre trygge og mindre stabile. Det her med at rykke mine børn rundt fra det ene til det andet sted. Og det er jo en måde at fremmedgøre mig på og gøre vores samvær rigtig vanskelige. Ja, så det er jeg selvfølgelig rigtig ked af og skuffet over. Og jeg blev så vred på sagsbehandler. Jeg sagde til hende, at jeg ville lave en underretning. Så hun har undladt at skrive nogle ting, som hun ellers varslede og ville skrive. Ja. Og også kun menneske, ikke? Hvad hedder det? Ja, for det er simpelthen så frustrerende, at det er så ødelæggende for vores samvær, at vi ikke kan have nogle ordentlige rammer at have det i, og vi ikke kan afholde det trygt i, ja, i mit hjem. Ja. Nå. Jeg skal gøre mit bedste på mandag, uanset hvad. Det gør jeg jo altid med mine børn. De skal jo ikke, altså... Ja, selvfølgelig gør det. Så, ja, hvad der ellers sket? Jeg har jo haft videosamvær med mine børn, og det bekymrer mig rigtig meget, at Elliot ikke taler på de her videoer. Ja, det gør han ikke. Han kigger bare sådan, hvor er det spændende, men virker rigtig, rigtig begrænset hjemme ved Heidi og Vagn. Det bekymrer mig rigtig meget, fordi det ser jeg ikke, han er på samvær, hverken når vi er alene, eller når det er, vi har det sammen med August. Så det bekymrer mig rigtig meget, at Elliot, han er tavs hjemme ved Heidi og Vagn.
Hvilket får mig til at tænke, at det nok ikke er okay at have samvær med mor, at det nok ikke er blevet talt om på en positiv måde, men at det er det der, der lige skal overstås. Ja, og det er rigtig ærgerligt, fordi det påvirker det samvær, jeg har med min søn. Det påvirker også rigtig mange andre ting, at der ligger den attitude over for mig som mor, at der ikke er nogen støtte til mig som mor. Det er rigtig, rigtig svært at være i. Derfor blev jeg rigtig, rigtig glad over, at Heidi havde skrevet, at Elliot var rigtig stolt af den vandpistol, som jeg havde givet August og Elliot med. Og han var stolt af, at han havde fået den af sin mor. Hvad hedder det? Jeg kan også kun forestille mig, at August og Elliot nu har sprog til at have talt rigtig positivt om at have været oppe i mors lejlighed og oppe at tisse. For det betyder rigtig meget for dem. Så derfor så kan jeg ikke forstå, at forvaltningen nu holder på, at der er kommet reaktioner efter, at de har været oppe at tisse på mit toilet. Altså. Ja, det tror jeg ikke rigtigt på, og derfor så synes jeg, det var godt, hun ikke nævnte det. For så havde jeg godt nok. Ja, ja. Det er. Ja. Nå, men jeg har også sendt dem Menneskerettighedsdomstolens afgørelse på netop det her med nedsættelse af samvær, eller indskrænkning af samvær, eller dårlige samværsvilkår på grund af reaktioner efterfølgende. Og det har Menneskerettighedsdomstolen kaldt for kynisk sagsbehandling. Ja, så det skulle de jo egentlig tage stilling til, men det vil de ikke rigtigt. De fastholder bare det her show, de kører nu, og så vil de godt have det prøvet af Ankestyrelsen, der er inde i vores sag. Og det er jo selvfølgelig den nemme vej at vælge, ikke? Det er ikke den gode vej for mine børn, eller for mig, eller for os som familie. Men det er den nemme vej at komme uden om at skulle tage stilling til noget, som man godt ved er ulovligt, man har truffet afgørelse om. Men som ens ledelse måske siger, at det var i hvert fald det, sagsbehandler gav mig forklaring i telefonen, at det siger min ledelse. Fordi hun jo ikke, altså, hun kan ikke svare mig på mine spørgsmål. Bortset fra det cirkus med København, så har jeg prøvet rigtig længe at få aktindsigt, og jeg har involveret ombudsmanden, og jeg har involveret borgerrådgiveren, og jeg har også involveret journalisten ved Kristeligt Dagblad til at bede om aktindsigt. Fordi det er sådan, at med mit samtykke, så har journalister en udvidet adgang til aktindsigt. Så det vil han gerne bede om for mig. Så det har han gjort. Og nu har jeg lige i dag fået svar fra sagsbehandler, at det kommer i uge 20. Og i uge 20, der skal jeg jo også i børn- og ungeudvalget. Så jeg kan ikke nå at læse de her mange tusind sider, som BBU har sagt, at der er i vores sag. Det kan jeg ikke nå at læse op til et møde i børn- og ungeudvalget. Og det vil jeg jo gerne gøre, for at sætte mig ind i min sag, og for at kunne forsvare mig, og for at kunne forsvare mine børn. Så jeg har bedt sagsbehandler om at udsætte datoen for mødet i børn- og ungeudvalget, og det vil jeg jo så regne med, at de gør. Hvad har jeg ellers lavet? Jeg havde også videosamvær med August den eftermiddag. Det var et helt vildt godt videosamvær, og han var bare på og klar på at tale med mor, og ja, på slutningen så sagde han også, at skal tale i morgen, mor. Som så vanligt, så er jeg nødt til at sige til August, at det vil jeg også rigtig, rigtig gerne, lille skat. Men det skal jo desværre ikke.
Ja, og så ellers prøve at aflede ved at sige, men næste gang vi ses, så ses vi rigtigt. Og jeg har selvfølgelig bedt forvaltningen om, at August han skal lyttes til, og han skal have lov til at tale med sin mor over video, når han ønsker det. Fordi det er faktisk sådan, at reglerne siger, at der er fri adgang til at holde dialog via telefonsamtale, videosamtale, whatever. Med mindre at børneungeudvalget har været inde og træffe afgørelse om noget andet. Det vil sige, medmindre at det er til skade for mine børn at have samtale med mig. Ja, og så er vi igen inde i det der med, hvis det var, at mine børn skulle have en reaktion. Uha, ikke? Ja, det tror jeg ikke, forvaltningen tager stilling til, sådan set. Jeg tror, det bliver noget, Ankestyrelsen tager stilling til. Og det virker rigtig meget som om, at det hele bliver stadig kørt rigtig hårdknudet og uden mulighed for udvikling. Og det understøtter jo bare det, jeg har sagt til Ankestyrelsen, at der arbejdes ikke på en hjemgivelse. Så, ja. Så har jeg hørt fra Ankestyrelsen i en anden forbindelse. Fordi jeg deltog i sådan et interview her i foråret. Ankestyrelsen er jo blevet sat til at undersøge hele forløbet omkring os forældre til anbragte børn med handicaps. På baggrund af mine skriv på foreningens vegne til Social- og Indrigsministeriet. Det har så sat Social- og Indrigsministeriet og Socialministeren i gang med at undersøge området med forældre til anbragte børn, der har handicaps. Og der er også mange, der har undret sig over, hvorfor Ankestyrelsen nu går ind i vores sag og undersøger mine børns særlige behov. Der er andre, der har skrevet nogenlunde det samme som mig i en underretning, og de har ikke fået undersøgt deres sag i Ankestyrelsen. Så jeg ved ikke lige, men der sker i hvert fald noget godt lige pt. Sådan. Som jeg ikke har så meget indblik i, men som jeg så kan se, at nu har vi vores sag i Ankestyrelsen, og de undersøger tingene, det er fint. Jeg vil selvfølgelig bare ønske, at jeg kunne få den aktindsigt og få indblik i min sag, men det er selvfølgelig ikke i forvaltningens interesse, for jeg er en ressourcestærk forælder, der bruger alle oplysninger, de giver mig. Så derfor ønsker man ikke at give mig aktindsigt. Ja, det er også noget værre noget, om hun kender loven og RAKs praksis, og ja, det er noget værre noget, ikke? Tænk, hvis nu man skulle køre sagen efter loven, puha. Ja, så ja, det er selvfølgelig uheldigt for dem. Så skal jeg også lige huske at fortælle, hvad jeg opnår med mit foreningsarbejde, fordi mange gange, så har jeg bare fokus på det næste, jeg prøver at opnå, og hvad jeg skal huske at nå at gøre, eller skrive, eller et eller andet. Men her i sidste uge, der havde jeg rigtig fint samarbejde med Karina Adsbøl fra Dansk Folkeparti, og sendt nogle afgørelser ind til hende vedrørende børn på institutioner, som ikke får lov at se deres forældre. Og så sendte vi nogle afgørelser fra de her bosteder ind til Social- og Indrigsministeriet, og så har Social- og Indrigsministeriet lavet nye retningslinjer for at åbne op for samvær til anbragte børn på institutioner. Det er rigtig positivt. Så det har jeg opnået. Hvad er der mere sket? I det hele taget, så er det her med foreningsarbejde, det går rigtig fint, og nu har de anbragtes vilkår ringet tilbage til mig og skrevet tilbage til mig, om ikke jeg vil holde lidt møde med dem, så det skal vi have foranstaltet, og jeg kunne godt forestille mig, at vi to foreninger
kunne finde nogle mål sammen. Ja, så det ser jeg rigtig meget frem til. Det sker her i starten af juni. Ja, det skal nok blive rigtig godt. Hvad foretager jeg mig ellers? Jo, jeg har begyndt at spise efter det her, der hedder LCHF. Low carb, high fat. Ja, og egentlig var det mest for at prøve af på egen krop det her glutenfri kost, som jeg jo nåede at erfare med mine børn, er bedst for dem. Fordi jeg synes, det er meget besværligt. ja, og så tænkte jeg, nu har jeg jo alt muligt tid til det her under corona, til at fordybe mig i det og forsøge at lave noget lækkert og at komme ind i en en gænge. Det er jo bare vaner. Så hvis der man kan komme ind i en vane om at undgå gluten rig mad og i det hele taget man kan undgå at skulle bruge en masse kulhydrater og sukker, så tænkte jeg, så var det i hvert fald nu, der var god mulighed for det. Så det jeg begivet mig i kast med, og det har så først og fremmest gjort, at jeg ikke længere har birkeallergi. vildt mærkeligt, ikke? Så det er, hvad jeg indtil videre har fået ud af det. Så har der også været... Så har der været en veninde forbi at klippe mig og give mig noget akupunktur og noget massage. Og ja, det var skønt. Generelt set holder jeg mig oven vande her i Randers. Og det er lidt spooky, hvad der foregår i København lige pt. De er godt nok nogle spas mere. Eller noget. Ja, hvad skal jeg i dag? Jeg skal i IKEA, og så skal jeg købe mig sådan nogle til at fastgøre reoler og til at fastgøre skabe og den slags ting til væggen, så de ikke vælter ned over mine børn, hvis de skulle kravle i dem. Det har jeg jo børn, der måske godt kunne finde på, så det må jeg nok hellere få. Så jeg skal i IKEA, og... det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, at vi ikke bare kan få rykket det samme vejr hjem i vores hjem, og det hele skal være så hårdknudet. Det kan jeg ikke rigtig forstå. Der er ikke nogen grund til det. Jeg får ikke nogen begrundelse for det. Men det er jo bare en måde at modarbejde vores samvær på, og vores... mulighed for at skabe tryghed. Så det må vi se, hvad Ankestyrelsen siger til. Og så håber jeg, at vi får en reel behandling i Ankestyrelsen. Det håber jeg rigtig meget. Men ellers så ser jeg bare frem til at se mine børn her på mandag, hvor jeg også ikke ved fra statuser, hvad der er foregået i løbet af deres weekend, så det har jeg rigtig svært ved at tale ind i. Det er i det hele taget lige til at lukke op og skide i det hele, ikke? Og jeg er sådan fuldstændig hægtet af mine børns hverdag og mine børns liv, og plejerne har adgang til at svare mig en gang i ugen. For langt ude. Jeg har stadig ikke været hjemme og se, hvor August han bor. Hvilket August må synes er pissehammerende utrygt, at mor ikke har været hjemme og se, hvor han bor. Det er jo ikke kun noget, der påvirker mig som mor og gør mig utryg ved, at han bor ved for eksempel en, jeg aldrig har mødt. Det er jo også noget, der påvirker August. Så det er bare så langt ude. Men
Jeg ringede til Ankestyrelsen og fik at vide, at de skulle nok sende mig Københavns redegørelse, så det er, jeg kan gennemgå, hvad der er løgn og hvad der er rigtigt. Ja. Sikke en masse at blive nødt til, ikke? Det virkede som unødig masse arbejde for hvilken grund. Hvad er det helt præcist, jeg skal bedre eller gøre for at få mine børn hjem? Det kan jeg ikke rigtig få svar på. Vel, man sender mig bare de der handleplansmål igen, at man vil ikke rigtig uddybe, hvad det betyder, at jeg skal ture gå på kompromis med den behandling, mine børn skal have. Det vil man ikke rigtig uddybe over for mig. Ja. Så det skal vi også have Ankestyrelsen til at kigge på. 100, det skal vi. Ja. Og så er der så blevet hævet i land vedrørende sagsbehandlers afmelding af Eliots diagnoser. Og det var faglig koordinator, der lige skrev til mig, at der var ikke blevet rettet i den børnefaglige undersøgelse. Og det er jo både godt og skidt, fordi det er godt, at de ikke har taget verbal og oral motorisk dyspraksi væk som diagnose fra ham. Men der har jo hele tiden manglet de fysioterapeutiske øvelser i den børnefaglige undersøgelse. Og i øvrigt så står den børnefaglige undersøgelse i stik modsat kontrast til PPR, psykologens PPV'er på mine børn. Interessant, ikke? Ja, og til sundhedsplejerske og alle mulige andre fagligheder. Ja, men det skal vi have Ankestyrelsen til at kigge på, så jeg har givet dem en lang partøring, og så de kan kigge på de relevante dokumenter, ikke kun dem, som sagsmishandlerne har skrevet negativt om mig på. Ja, og så håber jeg, at der sker noget. Det kan i hvert fald kun blive bedre i vores sag, kan man sige. Så jeg har ikke noget at tabe. Jeg frygter overhovedet ikke noget som helst i Ankestyrelsen. Jeg har ikke noget at tabe. Og det er jo en privilegeret, eller hvad man skal sige, en okay ting at stå i, og være bevidst om, der er faktisk ikke noget at tabe. Så ja, de kan sige hvad som helst, så det kunne blive bedre for mine børn. Så jeg har fået sådan en mærkelig afgørelse på, at ja, det er noget, plejerne skal finde ud af med samvær imellem mine børn, og hjertibla og det ene og det andet. Det er det ikke. Det er sagsbehandlers opgave. Det er sagsbehandlers ansvar. Og de skal træffe en afgørelse om, hvor tit og hvor ofte og hvorfor. Og ja, det har de ikke gjort. Så det kunne godt forestille mig, at Ankestyrelsen også ville gå ind i. Ja. Men jeg er forholdsvis ved godt humør her, på trods af sagsmishandling og samvær i det der samværslokale på mandag. Det er jo vores vilkår, ikke? Ja, og det vil jeg se frem til, på trods af de vilkår, vi bydes. Så ser jeg frem til at se mine børn. Ja. Så god weekend derude. Hej hej.